Hvad så alle sammen? Velkommen til Couch FIFA, og velkommen til episode 2 af min serie Pato's Road to Glory. Og vi kan se, hans rekord her indtil videre altså er 4 kampe og 7 mål. Og den ene kamp, der kuttede min modstander endda, efter jeg sådan en halv time eller sådan noget, tror jeg det var. Så yes, det ser jo perfekt ud, og hold, det begynder faktisk, det ser faktisk stadig rigtig dårligt ud, men ja, yeah, fuck it. Lad os bare komme i gang. Yes, her har vi altså holdt på modstanderen. Det er altså et starterteam, hvor han har lånt to spillere, kan jeg se, det er Lewandowski og Bolasie, så lad os håbe, de ikke kommer til at gøre alt for stor skade på vores hold. Og ja, lad os bare komme i gang. Der er kun en vej. Straffe. Ja tak. Der er straffe. Så er der par to. YOLO, eller op på Nanka. Okay, den skulle jeg læse, den der. Den havde jeg læst. Come on! Nå, oh, for fuck's sake. Well. Come on. Oh my god. What the fuck? Så er det Pato. Kom så, Pato. Bare sid. Videre. Susa. Ja tak. Ja. Par to. Afslut dog med venstre for satan knægt. Oj, så er der frit. Nej, det var ikke det. Det forkerte knap. Nej. Så trykker jeg på den forkerte knap. Jeg skulle afslutte. Og så får han selvfølgelig straffesparket. What the f... Altså, hvad kan jeg gøre? What the fuck? And what the fuck? Come on! What? Nej, den der brændede man ikke. What the fuck? What? Der var frit mål. Dude. GG. Pato! Nej, hvordan kan du ikke sparke den der ind? For satan. Nej. Det mener han ikke, det der. Laver du sjov med mig, Pato? Det var da utroligt. What the... Oh my... Det her! Nu! Hvad? What? For hvad? Nej. Det er utroligt, det her. Hvordan kan der på nogen som helst måde være frispark der? Undskyld, jeg spørger. Det der, det er... Det var godt nok en stor joke, det... Hvad så allesammen? Det er lige mig, der springer midt ind i episoden her. Jeg er desværre lige nødt til at sige, at anden kamp i denne episode her, den er... Altså, klippet er defekt. Det er fuldstændig grønt. Altså, hele skærmen er grønt, når jeg prøver at redigere i det. Jeg prøver selv at rendere videoen, så, altså, så hakker det, og der kommer, I ved, det der... Der kommer det der sne på, I ved, sådan det flimrer helt skærmen, så jeg har så bare valgt at lade være med at prøve overhovedet at redigere i video, eller jeg har prøvet at redigere, men jeg har lade være med at sætte bare lidt af klippene ind. I stedet for kan I bare se, at jeg har taget nogle billeder her, så I kan se, at
der er så styr på det hele. I kan se først, jeg vinder altså kampen 5-0 her, og det var altså til fire kasser af Partus, som, og de mål, ja, jeg kan selvfølgelig ikke vise jer målene, men altså, I kan se, at det er rigtigt nok, at han har scoret 4 mål, og vi valgte 5-0. Bare sådan, I tror, jeg bare går ind og laver det her, og så lige siger, hey, han scorede lige 4 kasser, selvom han ikke rent faktisk gjorde, bare for at lave serien hurtigt eller sådan noget. Det er der sikkert nogen af jer, der kunne tro, det var derfor, men det er det ikke, så bare roligt. Der er styr på det igen. Tredje kamp i episoden, den kommer altså nu her, så yes. Jeg håber ikke, det gør så meget i hvert fald. Men yes, nyd den. Således, det var altså, hvad det blev til. Vi kan se, vi har opgraderet 3 spillere her. Først vores ene centerback, Silva. Så har vi opgraderet vores 2 midtbaner også her, Washington og Luan. Som begge to ser egentlig, ja, det ser egentlig meget godt ud nu, men der er jo lige en ting. Nu er holdet faktisk fuldt bronze rare. Det vil sige, nu skal vi faktisk begynde at opgradere sølvspillere. Og han scorede jo 4 mål par, så det vil sige, vi må faktisk opgradere til en sølv også. Og det har vi altså købt selveste Marquinhos, som faktisk er 4-stjerne skills, så det bliver sjovt at prøve ham i hvert fald. Og også, ja, ikke så ringe stats faktisk, så det bliver sjovt at prøve, så yes, lad os bare komme i gang med sidste kamp i episoden. Yes, her har vi altså holdt vi op imod, og fik altså til, at han har Bebe på centerbacken, og så har han altså en venstreback op i angrebet. Jeg ved ikke, om det er for at få lidt mere kemi eller sådan noget, det må det jo være, men det er jo, får han jo ikke særlig meget ud af, når spilleren ikke er på deres vandende position, men fuck it, det skal vi selvfølgelig klage over. Lad os komme i gang. Her er det Marquinhos, sin første kamp, sin dybdekamp, kommer udenom der, skyd! Nej, come on! Ja tak, 1-0 til os. Det gik stærkt. Oj. Farias, videre til Washington. Første kamp. Come on. Luan i sin debutkamp. Klasse. Shit, det var ikke til ham. Det er eddermame godt taget der, målmand. Det er eddermame godt skiftet det der. Par 2. Der er der kasse. What the fuck? Er det en joke? Offside er der ikke? Nej. Par 2. Der var frit mål. I det mindste scorer Marquinhos i sin debutkamp. Fedt. Fuck. Sake. Det er godt taget det der mål, mand. Nej. Så gemmer den. Godt. Fik den her i stedet for. Par 2. Ja, yeah, endelig, mand. Det var det, der skulle til. Frit mål. Er det et rage quit, vi er i gang i her? Er det et rage quit, jeg kan mærke? Er det et rage quit? Eller er det ikke? Få svaret i næste episode. 2400 mønter in the bank, fordi vi simpelthen vandt trofæet. Sådan der, mand. Yes, lad os lige få opgraderet den sidste spiller nu, hvor Pato fik scoret et mål igen. Her har vi ham, ladies and gentlemen. Det var forkert knap. Her har vi ham, ladies and gentlemen. Det er Valdivia. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gør så meget ved det, men yes. Et af nogle sølvspillere, vi får ind på holdet, og det begynder mere eller mindre bare lige noget jo. Så det er jo perfekt, så yes. Det var sådan set det for denne episode her, så jeg håber virkelig stadigvæk, at I nyder serien, og jeg håber virkelig, at det kan blive noget godt noget det her i hvert fald, så yes, hvis der er selvfølgelig nogle ting, I gerne vil have, altså nogle, for eksempel, I har nogle idéer til nogle ting, der kunne blive ændret for at gøre det federe eller sådan noget, så må I meget gerne skrive ind i kommentaren i hvert fald, ellers så skriv, hvad I synes om serien i hvert fald, det vil jeg blive, jeg er altid glad for noget feedback jo, så yes, så er der grænden at sige, at tusind tak, fordi I ser med alle sammen, husk at like videoen, hvis I nyder den, subscribe, hvis I vil se mere, og vi ses.